Hej alle sammen og velkommen til min video. I den her video bliver det en meget nem DIY. Det er en DIY på, hvordan du laver sådan en virkelig fin blomster ud af toiletpapirsruller. Og det lyder sikkert sygt mærkeligt, men det ser rigtig flot ud til sidst. Det kan jeg bare love jer for, at det gør. Men jeg tænkte bare, at vi skal gå i gang nu. Så, det du skal bruge, det er selvfølgelig toiletpapirsruller. Helst tomme. Dem skal du bare bruge 3, en saks og noget lim. Så det er virkelig nemt. Starter bare med den første, og så sådan trykker vi bare den ned her. Og så det er den i hvert fald. Men ja, så klipper du bare sådan nogle strimler, kan man vel kalde det. Og det her, det gør jeg fortsætter så bare med at gøre med de resterende 2 her. Og så vil jeg så vende tilbage, efter at have gjort det. Så har jeg så fået alle 3, og ja. Det jeg så skal til nu, det er, at jeg ligesom skal have sådan foldet den ind-agtig. Hvis man kan sige det sådan, agtig nogen den her stil. Men der skal først lim på her. Så noget lim på der. Så har jeg fået sådan okay meget lim på her. Måske lidt for meget, men så folder jeg den egentlig bare sådan, hvis jeg nu kan, med så meget lim. Det kan jeg godt se bliver lige lidt svært, men jeg prøver mit bedste. Sådan der, så holder den lige sådan her i noget tid. Man kan stadig godt lige holde den lidt mere inde, så de er lige ordentligt tørre. Men så ser den bare sådan ud. Det er sådan ikke særlig kønt at kigge på, men man kan godt måske lidt se, at den er formet som en blomst. Men igen, så putter du lim på her rundt om, eller der, og så tager du den rundt om igen, den her. Så det vil jeg lige prøve at vise den, hvordan man gør. Jeg har fået lim på så godt som jeg nu kunne, og så tager jeg der, hvor jeg startede. Og sætter den på sådan her. Og så prøver jeg at køre den derhen så godt jeg nu kan, og så fast jeg nu kan. Det er vigtigt, at man har tålmodighed i det her. Og så holder vi den inde. Kan man godt se, at det kommer lidt lim ud, men det gør egentlig ikke så meget. Og min hænder er lige blevet klistret, men ja, så er det bare sådan her ud. Og man skal sådan stadig lige passe på med, om den lige kommer til at åbne sig. Men ja, og du kan faktisk bare præcis det samme, at du selv sætter den lim på, og så snor den rundt om. Så det vil jeg lige gøre med den tredje. Og med det er vi faktisk ved vejs ende. Så jeg ved ikke, hvorfor jeg sætter det inde på den måde, men den er virkelig fin. Jeg skal måske lige holde den lidt længere, for jeg kan godt se, at den begynder at åbne sig lidt. Men der kan I bare se en virkelig fin, og så kan man lige gøre sådan her. For måske at gøre den lidt større, så man lige bøjer den lidt ud. Men en virkelig fin blomst, og så kan man jo godt lave sådan en stilk til den, og så lave flere, og så putte dem i noget, så det bare sådan en kæmpe stor, buket. Så ja, men det er bare sådan, at det kommer til at se ud. Den er nok lidt flottere, hvis du har sådan en stilk, eller sådan flere med, og så en bage, så det vil i hvert fald være virkelig flot. Men ja, det var i hvert fald den her video. Jeg håber, I kunne se med og fik en inspiration til også at lave den her, fordi den er egentlig ret nem. Det er godt, at måske den ser lidt kompliceret ud, men den er virkelig nem. Og så håber jeg selvfølgelig også, at du vil give det et like og abonnere. Og så må du heller ikke glemme at trykke på klokken, så du hver gang kan få en notifikation, når jeg uploader en ny video. Men ellers må du bare have en rigtig god dag. Vi ses! I keep waiting for you to call. I'm thinking